Walking Bass öyse nummer 1. Det sjove ved den her øvelse er, at højre hånd spiller meget enkelt med skiftevis 5., 4., 6. og så igen 4. Og det er meget nemt ned i første bånd med C. Og så skift til. Og vi skifter fra første position, altså første bånd. Så glider vi op til 3. bånd og spiller det samme i højre hånd, og så glider vi op til 5. bånd og så 7. bånd og så igen til 9. bånd og så er det slut på 10. bånd. Men i højre hånd er det jo nemt med 5., 4., 6., 4. Og rytmen er. Det er en C7-akkord, en C7-type, vi tager herned i venstre hånd. Det lyder sådan der. Første finger, anden finger, tredje finger, og så lillefinger på. Lillefingeren kommer på tredje streng, tredje bånd. Og så glider den op, den tredje bånd. 5. bånd, 7. bånd, 9. bånd, 10. bånd, så vi får. Og det var Walking Bass øvelse 1. Jeg håber, du har haft fornøjelse med at spille den. Den er sjov at spille. Walking Bass øvelse nummer 2. Ja, og hvis du har fulgt Vekselbass øvelse nummer 1, så ved du, at vi tager en C7-akkord, flytter den op, så den bliver en D7-akkord, en 3. bånd, og så en E7 i 5. bånd. Og så spiller vi med pegefingeren nede på anden streng. Pegefingeren spiller vi, mens vi spiller højre hånds tommefinger mønster. Og så videre. Så siger vi. Og vi kan dæmpe i højre hånd og sige. Noget, der minder meget om Travis picking. Ja, det var Walking Bass øvelse nummer 2.